Ved middagstid styrtede en helikopter ned ved Frederikssund. Alle fire ombordværende slap heldigt fra styrtet. De fire ombordværende i Bell-helikopteren var på en fotoopgave over Frederikssund, da helikopteren styrtede ned i et industrikvarter nord for byen. Årsagen til styrtet er endnu ikke klarlagt. Af de fire ombordværende kom kun en enkelt lettere til skade. Helikopteren rullede flere gange rundt på jorden efter styrtet, og maskinens hovedrotor blev revet af, og efter en længere lufttur endte den tæt ved HT's garage og brændstofanlæg i det nordlige Frederikssund. Her i aften venter Havarikommissionen at have et mere præcist indtryk af årsagen til helikopterstyrtet ved Frederikssund.